det min allerførste video, og den kommer til at handle om Bloxroot eller Roblox for det meste i den her video. Vi kommer også til at spille Fortnite og Minecraft. Ja, ikke så meget Minecraft, fordi jeg har aldrig spillet Minecraft før, men jeg tror, jeg kommer til at spille Minecraft på den her kanal. Og lige nu så er det kun mig, men der er nok andre videoer, hvor jeg kommer til at have en, der hedder Mikkel med. Men det er bare fordi, jeg kan finde ud af, hvordan jeg kan komme til at høre ham på videoen. Selvom taler over Discord. Fordi det kan jeg ikke lige finde ud af. Men ja. Det er min første video. Og som I kan se, så er jeg allerede lidt startet på Kitsune og 335. Og hvis I ved, hvorfor jeg har Kitsune, så det er Perm Kitsune. Så ja, det er ikke rigtig noget særligt. Jeg har ikke rigtig rullet den eller noget. Altså, jeg så items, jeg har lidt, ikke meget. Det bedste, det er Buddha. Se, så Kitsune er faktisk lidt overpowered. Det er lidt mærkeligt, der er nogle af dem her, de her bots her, der begynder at have aura i den nye Dragon Update. Altså, snart så har de her NPC'er, sådan Buddha og Permanent Dragon, altså. Og som man kan se herinde, jeg opgraderer ikke i Sword eller Gun. Jeg føler ikke, det er det værd. Så jeg opgraderer i liv og Bloxroot, men jeg kan godt se, hvad jeg bedst kan lide at opgradere. Men altså, det her, det er jo det. Lige nu så spiller vi, hvad den hedder, Bloxroot. Og det er min allerførste video, som sagt. Og jeg kommer nok måske til at filme en video til hver ø. Så jeg prøver at holde det løfte, så godt jeg nu kan. Men i den her video handler det mest om bare startet, og ja, så er vi, kan vi se, er vi i Magma Village. Der er sikkert nogle af jer, der ser med, der er meget bedre end mig. Altså sådan, meget bedre. Det er den der, så der, så der, så der. Men ja, det her, det er altså Bloxroot. Og i dag kommer jeg også til at spille det andre spil. Altså, lige Bloxroot, det er mest sådan grindspil, og så kan man lige gå og rulle. Jeg har lige rullet den for, jeg fik kun et spike. Ikke så spændende. Ikke så spændende, jeg fik en spike. Spike, det er vildt dårlig frugt. Og dem der ikke ved, hvad Bloxroot er, det er et spil i Roblox. Det ved de fleste nok. Men det er sådan et vildt sjovt spil, der kører på serien One Piece, hvis nogen har set det. Ja, jeg skal bare lige vente på, at de spawner igen. Og ja, vi kan bare lige gå ned og dræbe ham her, imens de spawner. Det her, det er bossen på den her ø. Der er ikke boss på alle øer. Og lige nu så er det okay. Jeg glæder mig seriøst til at få Transforming. Altså, jeg håber, jeg får Transformation i Master. Jeg håber snart, jeg får det i Master 300. Eller jeg får det. Men jeg glæder mig, fordi at jeg elsker Kitsunes Transformation. Men den nye Dragon, den er altså også mega fed. Og jeg er sur, fordi at alle dem, der havde Dragon før, havde også den nye. Så hvis man købte Perm Dragon til et eller andet, ja, lidt, sådan cirka 3.000 eller cirka 3.000, måske lidt under, så fordi jeg havde ikke der havde jeg ikke en. Men hvis man gjorde det ikke, så fik man den til 5.000 lige nu. Det koster 5.000 Robux. Kitsune koster kun 4.000. Det er surt. Fordi nu har jeg ikke den bedste frugt i hele spillet mere. Det vil jeg elske. Det var det, jeg gik efter. Jeg har også Permanent Ice. Men som sagt, min første video. Jeg tjener ikke penge på YouTube endnu. Så jeg har ikke rigtig så mange penge at bruge. Jeg har kun de penge, jeg får i fødselsdagsgave eller julegave. Og sådan der. Det var en quest klaret. Og det begynder at blive kedeligt. Bloxroot det mest enformigt og sjovt og grindy. Ikke så sjovt for at folk kan se sådan, altså, men jeg går bare mest rundt, går og tager en quest, og så går tilbage og dakker dem. Det er det mest enformige. Her kan man ekstra meget se den her aura der. Aura, det synes nu. Jeg har også aura, men ja. Men jeg skal spille andet spil. Altså.
I må gerne nævne i kommentarfeltet, hvad I skal spille næste gang. Altså, du kan se, hvad jeg spiller her mest. Jeg spiller faktisk ret meget. Ikke ret meget. Jeg har lige begyndt på at spille Deathball. Deathball, det er lidt ligesom Bladeball. Jeg føler bare, det er meget sjovere. Bare sjovere end Bladeball. Det har 10.000 gems allerede. Og så her så voter man fra maps, hvis de lige gider komme frem. Ja. Men normalt så er der maps her, som man lige kan vote på. Se her, så det er ligesom Bladeball. Så bolden går efter en, så slår du til den, og så blokerer du den. Men lige nu så har jeg kraften, der hedder Lufus. Det er fordi, det er det også lidt på One Piece, så Lufus, det var fordi, det ikke må copyright navnene i One Piece, så det er Luffy, og han er den alle har, det starteren, selvom han er faktisk ret god. Hvis vi op til 17.000, det kan få Goku, eller jeg ved ikke rigtig, hvad han hedder i det her spil, men det er Goku. Nej, lad nu være. Nej, lad nu være. Nej. Ja, se, jeg er lige begyndt på det. Jeg er ikke sådan helt vildt god. Jeg har dog et Legendary Sword allerede. Det føler jeg faktisk ret godt. Det var egentlig første pakke, jeg åbnede, så fik jeg det her Legendary Sword. Jeg kan virkelig godt lide det. Der er sådan også nogen, der er meget sejre korten. Der er svær end mig. Ham der, han er meget. Han føler, jeg har et sejre svær end mig, selvom han kun er level 10, og jeg er level 34. Men det er sikkert, fordi han har været meget bedre. Og så lige nu har han bare købt en anden karakter, som han er nødt til at komme level i. Derfor. Sikkert. Yes. Nej, der er fandme det der. Den her runde går lidt bedre. Nu så. Jeg ved godt, at jeg lige skal ham der. Det er så død han. Jeg synes, han skulle sikkert et eller andet. Han ikke kunne spille. Og så. Det er ikke face-off nu. Der er 4 tilbage. Og så. Det her, det er lidt sjovere at spille. Og nu skal I se. En, hvad den hedder, seriøst, nu her. Sådan der. En, hvad den hedder, Bloxfruit. En Bloxfruit. Det er det sikkert. Jeg synes Bloxfruit er sjovere, men det er sikkert sjovere for nogen at se på det her, end se på Bloxfruit, fordi det er meget det samme i Bloxfruit. Men der er sikkert nogen af jer, der spiller Bloxfruit. Og er level max. Ja, sikkert. Altså, jeg ved godt, det er for en kraft, han lige der, men gik efter mig. Yes, kom så. Nu er det face-off. Det betyder, at det kunne der også to tilbage. Det giver lidt sig selv jo. Nej, jeg troede, jeg havde den. Yes. Det gik lidt bedre, det der. Det her. Nu vote her. Jeg kan godt lide den der. Det er sådan bare helt normal bane. Der er ikke rigtig noget, der sker på den bane. Derfor kan jeg godt lide den sådan helt glat bane. Lige den her. Der er sådan nogle ting. Der er bare ikke sådan nogle ting, man kan stå på. Se, så er det sådan en her. Så er det bare her, man er og kæmper i stedet for, at der er ting, der sker.
Altså. Uh. Det er det der er sket lige nu, det er den, der hedder Time Haki. Og den har jeg ikke unlocket endnu. Men det er ret mange, der har. Og Glasswall er også virkelig overpowered, hvis den kommer efter, du kan bare sige Glasswall, og så kan den tage 2 stød, uden at du behøver at klikke. Så der behøver du ikke time det eller noget, og det var godt, jeg kom til at klikke ved et uheld, fordi ellers er jeg død. Jeg er sikker på, at jeg ikke kommer til at vinde, fordi jeg allerede har kun et liv. Altså, elektroarm, eller extenderarm. Men når vi kommer til at... Jeg har en af mine venner, Mikkel, jeg kommer også til at lave video på hans kanal, men der kommer jeg til at tale engelsk, fordi han taler engelsk i hans video, og så skal vi bare tale engelsk. Der taler vi engelsk, så hvis I gerne vil se hans kanal, jeg kan ikke lige huske, hvad han hedder, jeg kan spørge ham, og så sige det i min næste video. Og i næste video kan han også måske være med, hvor så taler vi selvfølgelig dansk. Der døde jeg. Min video taler dansk, men hans der taler jo engelsk. Derfor, og han kommer nok til at få mere subscribers, fordi han taler engelsk. Men vi prøver at overgå ham. Så subscribe da lige, hvis I kan. Og lav like. Og så se, hvor mange comments vi kan få. Ja. Ham er jeg spørger op til Kamiki. Det er fordi, han hedder Kakarot normalt, så... så derfor hedder Kamiki. Alle kalder ham bare Goku, jo. Bortset fra Vegeta. Ja, men det her... Ham her, jeg ved ikke rigtig, hvordan man får det her aura. Eller aura. Jeg ved ikke, jeg har ikke selv en aura. Og jeg ved ikke, hvordan man får det. De fleste af de her Lufus, fordi han er gratis at få. Men altså i de her 2 første, i Gum Gum Balloon, den er ikke sådan det bedste. De er faktisk ret gode, de 3, der er tilbage. Og der er 2, der har samme aura. Kun level 9. Seriøst, det er snyd. Og face off mod dem. Så jeg har kun det her ene legendary svær. Altså, ja. Jeg har ikke så gode ting. Ja. Jeg skal ikke spille ranked. Nej, ikke ranked. Game modes. One life. Pro og ranked trading. Nej tak. Hvad for en map? Hvad for en map synes I egentlig er bedst? Jeg gør lige den der Tricky Tower, men vi har selvfølgelig. Det er bare til næste gang. Så ved jeg allerede, hvad det kommer til at være. Du har allerede stemt for Tricky Tower. Det er vildt sjovt. Hvor der er en økse, der kommer hen halvvejs banen. Altså, den kan ikke skade menneskerne, og man kan løbe lige igennem, men bolden den kan ikke. Det betyder, at hvis du er om på den anden side, så kan du blive ramt af den. Men der er et hul i øksen, hvor bolden godt kan komme igennem. Ja, det var jeg ikke klar på. Det var jeg seriøst ikke klar på. Men se her, man kan købe Rainbow Pack, det er sit Robux, det har jeg ikke. Og tage Solo Pack, det er svær, der er chance for. Men hvis du skal købe svær, så er det bedst at købe dem her i Light Pack. Jeg har købt en emote, det har jeg faktisk. Den er god, ikke? Ja, jeg ved ikke rigtig, om det er en rare emote eller sådan noget, men jeg kan godt lide den.
Jo, køb. Nej tak, Lufus. Ja, og så jeg kan lige købe en her, så kan vi se, hvordan det virker. Se, så er der en rare, det kan man se, ikke? Så gæt, hvor den er. Og jeg fik den. Yes. Så bare en mere. Det er fint. Og der er 2 rare. Der er større chance. Og jeg tror, den er der. Nej, fair nok. Men se, det eneste der er, det er 0,5% chance her, for at det bliver godly. Så det er det eneste lige forskel. Og så den der 0,5 der er blevet taget derop. Det er det eneste forskel, der er på dem der, de koster som, og der er så meget prisforskel. Derfor er det ikke det værd at købe den anden. Jeg fik kun, jeg fik kun common i den her, efter jeg havde fået en legendary i den anden, altså. Så det er ikke det værd. Boss. Jeg har prøvet det her. Jeg har aldrig prøvet det her. Klar. Klar. Jeg har allerede et begyndt, så her går det efter kills. I stedet for win. De over ham der.
like og subscribe, hvis I kunne lide den. Og så skal jeg lige kommentere på, hvad jeg skal spille næste gang. Fortnite, Minecraft, Roblox, alting. Smid det i kommentarerne. Peace.